Hej og godt nytår til alle jer fra Kronvester. Jeg har truet med at lave en video omkring GMAP, og det har jeg så gjort alvor af. Det er den 18. januar 2013, og vi har haft en ret god kursudvikling her de sidste 14 dage, hvor vi startede i kurs 78 og endt her i dag op imod 92, hvilket giver en stigning på omkring 18% på 14 dage, hvilket er rigtig meget og helt sikkert godkendt. Den er sådan et sted lidt på bagkant af en præsentation, de lavede omkring den 10. januar hos Jefferies, som er en af de der tech-updates, der ikke rigtig giver noget til at starte med, men så kommer lidt efter det. Jeg vil prøve at lige meget kort, denne gang kort, redegøre for, hvordan jeg ser kursudviklingen her det næste stykke tid. Sådan en kursudvikling, den har jo 100 forskellige moving bits and parts, så det har en eller anden form for økosystem, hvor det fundamentale, hvor jeg refererer til nogle af de andre videoer, jeg lavede, og øvrigt vores diskussioner inde på Kronvester. Det tekniske, som jeg vil referere til alle andre end mig selv, fordi det har jeg ikke så meget forstand på, men det er noget med nogle gaps og noget volume og nogle tidligere historiske kurser. Jeg finder det meget svært ved at bruge det her aktivt, da jeg ikke er så hyppig en trader. Jeg er meget langsigtet. Så er der nyhedsstrømmen, det har jeg lidt bedre tjek på. Og så er der endelig analytikerne, som spiller en rolle her i GMAP, fordi dels er det dem, der ligesom skal ud og sælge historien til de institutionelle investorer. GMAP i dag er ejet af tre store, ATP, GSK og Janssen, eller Johnson & Johnson, og så en masse forskellige lidt mindre aktionærer, og så en masse private aktionærer, primært eller en del danske. Og for at hele denne her dynamik skal ændre sig, så skal vi have nogen til at købe sig ind i denne her equity story. Og der er faktisk nogle strukturelle rammer for, hvornår det bliver interessant, og mit eget, det er bare et gæt, det er, at GMAP, de skal krydse $1 milliard i market cap, før at nogle af de her lidt større fonde, pensionskasser, kan blive interesseret i det. Og stadigvæk, at vil det være at betragte som en relativt lille investering i udlandet. Og den der billion dollar market cap, den ligger omkring kurs 120. Så før det ligesom sker, der tror jeg ikke, at man vil se sådan de her større volumener. Vi ser volumen, den vokser lidt. Vi er over de 100.000 næsten hver dag nu, og kommer det også i dag. Men jeg kan jo ikke lige udtrykke smart money, men det virker som om, at det er ligesom smart money, der positionerer sig. Måske nogle af analytikerne, Carnegie, der køber det ind til deres egen fond, for så at modne deres institutionelle investorer, så sælge dem videre derfra. Men under alle omstændigheder, de her analytikere, deres hovedvåben, det er så de her analyser, som typisk kommer på baggrund af de her præsentationer, og så begynder de at sprøjte kurs mod ud. Nyhedsstrømmen i 2013 er ligesom den, jeg vil prøve at redegøre for. Der er de sikre, og vi ved, at om små 14 dage eller små 3 uger, 6. februar, der kommer GSK med regnskab, og det udløser sig med det samme salg, som jeg ser. Det er en sikker nyhedsstrøm. Jan var lidt ude og advare mod det her kvartal i forhold til det sidste. Så der kan faktisk godt være en skuffelse indbygget i de tal, som jeg tror, kursen måske vil falde på.
Omvendt, hvis salget fortsætter med at stige for 13. kvartal i træk, så tror jeg måske, at det kan være en trigger op. Og jeg tror ikke, at procentvis stigning behøver at være særlig meget denne gang. Jeg tror, at vi kommer ud med et salgssal, som ligger under Q4, eller Q3 vil det så være. Den næste vigtige dato i Genmab, det er den 7. marts, og der ligger de regnskab fra Fulia. Og det, der er væsentligt ved det regnskab, det er, at de nu kommer de så med guidance for 2013. Og den er afgørende, fordi at Genmab kan befinde sig i et form for limbo lige nu, hvor at de rent faktisk kan guide mod at blive profitable i 14, og måske endda også kan være det i 13. Jan har nogle formuleringer om, at de nu har fuldt udlejet deres klinik og har pæn margen på det også. Og her senest den 10. januar sagde han, at de rent faktisk fik fundet alt 100%, inklusiv deres egen forskning i præklinikken. Så det er jo et interessant statement, og lige præcis hvordan det aflejer sig i det her nu mere gennemskuelige regnskab, det bliver rigtig spændende at se. Og selvfølgelig guidance for at se, rigtig interessant guidance på aftalerne. Også rigtig interessant. Det er nogle store aftaler, de indgik sidste år. Vi ved ikke rigtigt, hvordan de kommer til at afsætte sig milestones-mæssigt. Vi ved heller ikke, om de kommer til at guide for milestones'ene. Det næste, det er, at vi ved, at de har fejlet i Japan, og det vil sige, at der kommer enten i det her kvartal eller næste kvartal en afgørelse på, om de bliver godkendt i Japan. Det gør de sandsynligvis, og så udløser det en milestone. Og så har vi jo på hele valueringen af ofatumumab, i hvert fald den første vigtige readout her, first line CLL, den kommer her i andet halvår, måske endda i Q2, og det bliver helt afgørende for, om ofatumumab og ASEA skal anskues som at være en direkte konkurrent til Rituxan, eller om vi skal se det som et nicheprodukt, som er der, hvor at Rituxan ikke slår til, der kan vi så sælge ASEA. Det her det bliver lidt et skift, også for valueringen, fordi vi skal huske, at Rituxan omsætter for mange, mange gange Genmabs markedsværdi hvert eneste år og hvert eneste kvartal faktisk. Så hvis vi begynder at kunne se tegningen til, at det her altså bliver så stort, som vi havde håbet på, så sker der altså nogle alvorlige ting med kursen, også tror jeg internationalt. De er usikre. Handler om, der er tumormark, hvor vi skal have en eller anden form for update i forhold til hele den her plan, hvornår og hvordan og hvorledes. Det er et meget, meget, meget spændende stof, og kan blive endnu større end at se. Der er en rigtig god partner på os, så det får vi også løftet sløret for. Men hvornår det bliver, og hvordan det bliver, det er sådan lidt mere usikkert. Deals og milestones på DoBody, masser af aftaler her også. De avancerer tingene stille og roligt. Og der kan både komme nye deals, som vi lidt er blevet sat i udsigt, Og der kommer nogle milestones også forhåbentligvis i løbet af første halvår. Så har vi den grusomme fabrik, som nu faktisk kun kan overraske positivt. Og et hvert salg over en krone altså vil føre til en opjustering. Så det var lige for at give en hurtig, lige hvordan jeg ser det her på det næste. Vi skal ikke have alt for travlt. Det her det udfolder sig rigtig godt hen over den næste periode.
Og så ikke et ord om Hexabody og ikke et ord om Salutumumab. Det overlader vi til de unge. Kan I have en god weekend.